Velkommen til OneNote Classroom. Det her er indholdsbiblioteket. Jeg vil her præsentere for dig, hvordan jeg anvender indholdsbiblioteket i forhold til at understøtte og fremme elevens læring. Der er mange multimodale ressourcer, man kan tage i anvendelse. OneNote byder på både video, lyd og skrift, link og så videre. Jeg har blandt andet valgt at lave en videooptagelse, både for at introducere til dagens indhold, men også for at fremme de forskellige metoder, der kan være at tilegne sig viden på. Jeg ser det som en tilgang i forhold til eleven, at de har valgmuligheder. Jeg har lagt et link ind til en mand, som har en anden måde at præsentere på, og for at kunne koble til undervisningen har jeg valgt at skrive, at de skal fremhæve 3 pointer. Der er forskellige sider og mange forskellige muligheder i OneNote. Jeg har her lavet en opgave, hvor eleven skal udnytte, og man kan sige, at det er et ekstra lag augmented at lægge på i forhold til, hvad vi kunne, før vi havde digitale teknologier. Her er nogle svære fagudtryk på latin, som eleven skal øve sig i og lære. Der er mange elever, ved jeg erfaring, der knækker tungen rigtig mange gange. Her skal de lave en lydoptagelse, hvor de øver sig i ordet. Det var en kort præsentation af, hvordan jeg anvender OneNote til at fremme elevens læring.